Nu ser jeg lige. Hvad? Hej. Hej, hej. Kamera. Nu, det kigger altid kameraet. Du kigger altid der. Nej, jeg kigger ikke lige der. Jo, du kigger altid der. Så. Vi skal ikke skændes. Nej. Det gør vi aldrig, men vi skændes aldrig. Nej. Vi har det kun sjovt. Ja. Nå. Nå. Ja. Hvad så, hvordan går det? Hvordan har du det? Jeg har det godt, jo. Jeg synes, du har nået. Nu nærmer vi os jo fredag. Ja. Jeg synes, du har... Og i dag har vi det okay på slowfoxen. Har du det? Nu har du okay med slowfoxen. Ja. Så vi går og kigger fra haden til ikke at kunne lide den, så nu er det okay. Okay. Er du okay? Ja, synes jeg. Så synes jeg, jeg har gjort min job rimelig godt. Den er så slem længere. Den er stadig slem, men ikke så slem. Nej, nu er den okay. Ja. Okay. Så du har en dag. Jeg har en dag mere til, at jeg kan nå den, til den bliver... Både at kunne lide den, men også at elske den. Nej. Nej, fredag. Fredag, der elsker vi den. Er det ikke rigtigt? Gør vi det? Ja. Nej, men jeg vil sige, selvom du har... Det synes jeg, altså selvom Lisa har... Ja, havde den her dans, så har hun haft en fast vilje på, at hun vil lære den, og hun vil blive, altså hun vil blive så god til den som overhovedet muligt, og ikke bare sige, så gider jeg ikke det her. Altså, hun vil lære den, og hun vil lave et godt show på fredag, selvom at det ikke lige har været nogen, på nogen tidspunkt rigtig hendes dej evningsdans. Overhovedet, langt fra. Så det er målet. Så det, jamen, det synes jeg er flot. Altså, det nemmeste er jo bare at give op i os, og sige, det gider jeg ikke, fordi den er svær eller dum. Men det gør vi ikke her i træningsbenet. Nej. Nej. Vi kan godt blive trætte. Ja. Meget trætte. Jeg har været rigtig træt i den her uge. Ja. Jeg træner rigtig hårdt. Jeg har trænet op mange dage. Det har vi rigtig mange dage, ja. Så det er fordi, vi er blevet, det vi er blevet nødt til. Altså, fordi ellers har vi ikke, har ikke kunnet nå det dertil, hvor vi er nu, med at hun faktisk synes, at slowfoxen er okay. Ja. Okay. Så det har krævet nogle ekstra træninger. Ja, det må man sige. Og det kan vi godt mærke. Det har været... Jeg ved ikke, om I kan se det, men vi er meget trætte lige nu. Altså, vi har lige trænet i en 3 timers tid her nu, og nu skal vi faktisk til at træne 3 timer mere igen. Så 2 timer måske på den, alt efter hvor meget vi kan klare. Men vi er meget trætte. Ja. Vi er brugte. Men det er jo det, der skal se. Ja, og ikke desto mindre, så lover vi, at vi er fit for fight og fuldkommen hyperaktive på fredag til at levere et... Det er ikke mig. Jeg har ikke noget spørgsmål. Jeg får aldrig spørgsmål. Det synes jeg er lidt kedeligt. Jeg vil også gerne have nogle spørgsmål at svare på. Kan du lide risengrød, eller synes du, at Lisa har nogle sjove fødder, eller et eller andet? Bare spørg løs derude. Så skal jeg nok svare ærligt, det lover jeg. Men nej. Du fik et spørgsmål. Ja, hvad var det? Det er jo noget med, at der er nogle specielle personer her i landet her om et stykke tid. Ja. Der er Pelé, ikke også? Der er Barack Obama. Og der er Michael Johnson. Som er kongen af 700 meter. Ja. Fandt du lige ud af det? Michael Johnson med bane, det. Ja. Og så skulle jeg svare på, om jeg helst ville byde op til dans. Skulle du det? Ja, nå. Det skulle jeg. Jeg vil helst danse med dig, ikke? Men dig kan jeg... Det var altid. Klogt sagt. Det var meget klogt sagt, for vi er ikke helt færdige nu med træningen. Men dig kan jo altid danse med, ikke? Jeg hænger ikke bare på træerne. Nej, det gør jeg ikke. Det skulle sætte meget stor pris på, at danse med. Det gør jeg også. Jeg sætter meget stor pris på, at danse med dig. Men hvis jeg nu fik mulighed for at danse med nogle andre... Hvem skulle så være de tre? Jeg er ret sikker på, at jeg vil få lov. Tror du ikke det er dig? Jo, det er okay. En enkelt en kan jeg godt. Jeg synes, det er tavle bare at vælge en. Så jeg synes bare, at de skal alle sammen inviteres på fredag. Og til afterparty. Til afterparty. Så giver vi den gas. Så giver vi den gas. Så får I alle dine fingre. Så vi med alle tre. So if you're hearing... Så kan jeg også danse med Vicky. Dyr og Barack. Så Pelé, Barack, som vi kalder ham blandt venner, og Michael, hvis I hører det derude, så skal I bare komme med til afterparty. Med join the afterparty. Join the afterparty. And you will get a little dance with the Lisa Lenz. And Michael Olsen. No, I'm not going to dance with them. You're going to dance with them. Okay. Be there on Friday. Yeah. Be there or... Nej, ikke noget. Nå, men vi tager en mand. Så det er dit valg. Vi, det er dig, ikke vi her. Det er dig. Vi her. Det er dig. Hvad gør du? Jamen, jeg danser med en mand i træ. Nå, okay. Og så kan jeg jo også danse med dig samtidig. Det behøver du ikke at danse rigeligt med dig. Jeg behøver ikke at danse det med dig i min fritid. Tro mig. Han er så streng. Han er så streng, mor.
så ved jeg det. Nej, du skal bare sætte på plads en gang imellem. Nå, en gang imellem. Jeg synes altid, jeg bliver sat på plads. Nej. Jo, nogle dage er jeg bare tung, og andre dage har jeg tung på her. Du er... Hvad har jeg sagt? Jeg har ligesom sagt til, du er ikke tung. Okay. Hun har bare et tungt skelet. Nå, tak for i dag. Obama, jeg glæder mig til at se dig. Hej, hej. Nå, så er du Obama, du lige pludselig valgte. Og den er ikke slukket endnu. Nej, jeg ved det godt. Så er du Obama, du lige pludselig valgte. Nå, se, så kom sandheden frem. Jeg må også de andre. Hvad hedder det? Jeg skal sige, de skal huske at se med på fredag. Ja, det er jeg sikker på, at de gør. Vi glæder os rigtig meget. Jeg er sikker på, at I ser med på fredag. Så laver vi en fantastisk lille slow fox. Yeah. Eller som Lisa siger, quick fox. Quick fox. Ha' det godt alle sammen. Og så skal du se undsvømmet, som du plejer til sidst. Nej, nu ser jeg sød ud. Farvel alle sammen. Kan I have det rigtig godt? Ja, det var hyggeligt. Der er ikke noget kys, bare farvel. Toodaloo.